You're the last one. Complete the mission. Ja. Der var en. Fint nok. Du prøver Ned. nu får du fucking. Og så hop. Sygt hoppet. Sygt hop. Tilbage i hjørnet. Hey, prøv lige at gå helt ind i hjørnet, sådan... Så kan man nemlig bird first ned bag B. Nej, i den hjørne. Der er dem, der strammer nogen. Skal du gå lidt fremad, hvis vi skal føre top? Jeg kan ikke se noget top. Hvor jeg kan... Hvor ikke bare du skal tage smoke lige ved dig eller sådan noget, og så se hvad fanden der sker. Nej. Jo, nu har han taget. Smoken derude, smoken derude. Hold det ud. Og så er det godt, så er det godt. We have Der the står bomb. nok en nede bag den her gaffeltruck hernede. Det den der til højre. Det er bare... Så nu læg ned, læg ned. Prøv. Nej, gå op i den der blue alley mellem lastbilen og den jeepen her. Ja, Der, der var du så ham der. Gå frem. Hvor var han? Hvor var han? Nej. Congrats. Yeah, Ready for the fucking next red, round. man. Det er så nice, man. Get it. Ej, det var ikke. Jeg gjorde det. Et gommelkage. Fuck, hvad laver Så han? kommer sådan. Det der med. Switching sides. Who's the fucking best? Fucking me. Fucking me.